God aften og velkommen til Skænderiet. I dag har jeg Mads Vanopslagh og Mathilde Frederiksen med i aften. Og i dag der handler det om demografi. Det demografiske udfordring, som vi har fået her i Danmark. I Danmark, samt det meste af verden faktisk, så lever vi længere og længere. Og det vil resultere i, at vi får flere ældre. Og det her, det er jo i sig selv ikke et problem, det er jo en god ting. Vi kan godt lide at leve. Men det betyder også, at der skal bruges en stigende mængde penge på ældrepleje. Det er fint, at der er flere ældre, hvis der samtidig er en stigende fødselsrate. Dette stemmer dog ikke overens med nutidens familiemønstre. Det ses i dag, at der er flere og flere, der får færre børn. Familier med enkelte forældre og enkelte børn ses i stigende grad altså. Og så vil jeg spørge dig, Mads Vanopslagh. Du er jo formand for partiet Frie Ørne. Det er jo et problem, der endegyldigt skal handles på. Vi kan jo ikke stå og se til, når vi pludselig har en overflødig mængde ældre. Og jeg skal igen understrege, at det ikke er de ældre, der er problemet, men at pengemængden fra det offentlige simpelthen ikke er tilstrækkelig. Hvis ikke der proportionelt er lige så mange unge, som kan yde for dem. Hvad skal regeringen, eller hvad kan regeringen gøre for at dulme eller ligefrem løse problemet? Ja, tag ordet. Mange tak, Clement. Ja, jeg vil først og fremmest bringe denne model frem. Det er velfærdssamfundets social kontrakt. Fra vugge til grav. Her ud af x-aksen ser vi alderen, og op af y-aksen ser vi den gennemsnitlige bidrag til den offentlige sektor. Og det står i tusinder af kroner. Så vi kan jo se allerede med det første øjekast, at det her det går simpelthen ikke op. Mængden af penge, man er en byrde for samfundet, stiger simpelthen så markant. Altså man falder simpelthen så meget i bidrag meget hurtigt. Altså det er jo her ved alderen 64, som vi har sat som pensionsalderen. Og den mener jeg skal op. Og jeg vil først og fremmest sige, at det jo netop er vigtigt, at der bliver understreget, som Clement siger. Det er nemlig ikke de ældre, der er problemet, men pengene i regeringen, der ikke er tilstrækkelige og ikke omfordeles på en god måde. Ikke tilstrækkeligt i den form, at statskassen de prioriterer forkert. Jeg har taget en udtalelse med fra en vis liberal allieret af mine egne. Han siger, det er dog langt fra altid sådan, at det offentlige kan levere den bedste ældrepleje. Ifølge Ældresagen er antallet af hjemmehjælpstimer til ældre faldet markant i flere kommuner, og mange ældre, som modtager kommunal hjemmehjælp, nøjes med kun at få rengøring hver 14. dag og et bad om ugen. Det tror jeg ikke tager en særlig vis mand til at tænke, at det lyder måske ikke som verdens bedste velfærdsstat, som vi jo så ivrigt kalder os selv. I min mening, så burde vi omfortolke ældreplejen. Vi mener i Frie Ørne, at der skal udliciteres til private virksomheder, sådan at borgeren er sat i centrum. Ja, prøv at høre en gang. Der kan være flere grunde til at bruge udlicitering af ældreplejen. For eksempel, at private kan levere en service, der er billigere, eller af højere kvalitet, end kommunen kan levere. Det synes allerede at fungere i noget så lokalt som omsorgsoasen, som jeg vil kalde det, Dagmarsminde, lige herovre i Græsted. Tak. Ja tak, Mads Vanopslagh. Så du mener udlicitering og forhøjning af pensionsalderen. Mathilde Frederiksen, hvad siger du så til det? Først og fremmest vil jeg sige, at jeg mener, at vi har brug for en solidarisk tilgang til at håndtere denne udfordring. Vores ældre befolkning vokser, og hvis vi ikke investerer i velfærdsprogrammer og plejefaciliteter, så vil vi stå over for alvorlige problemer. Jeg mener, at en mere åben og inkluderende indvandringspolitik kunne være en del af løsningen for at sikre tilstrækkelig arbejdskraft og forbedre økonomien. Det vil kunne omfatte tiltag til at lette integrationen af indvandrere og beskytte rettighederne for migrantarbejdere. Vi bør fremme politikker, der letter arbejdsgivernes byrde for at skabe fleksible arbejdspladser, der giver forældre mulighed for at balancere arbejde og familieliv. Fleksibilitet kan være nøglen til at skabe et samfund, hvor folk føler sig mere trygge ved at stifte familie. Men vi skal også huske på, at den demografiske udfordring ikke kun handler om økonomi og arbejdskraft. Det handler også om at skabe et samfund, der inkluderer og støtter vores ældre borgere. Vi kunne f.eks. omprioritere. Altså samlet modtog det danske landbrug 78,1 milliarder kroner sidste år. Og vi mener, at nogle af pengene skulle gå til ældreplejen. Ellers som alternativ bliver vi hæver skatten. Dejligt. Så du siger, at vi skal løsne
udlændingepolitikken, og vi skal prioritere pengene om. Godt. Det var alt, hvad vi havde i aften. Det var dagens lynrunde af skænderiet. Tak for i aften.